Desværre har vi jo set, at rigtig mange, og deriblandt beklageligvis et enigt folketing, er faldet for den her propaganda. Det er blevet stillet op som et ja til krig på den ene side, eller ja til massakre og folkemord på den anden side. Et valg mellem de to ting, og det er naturligvis et umuligt valg. Havde det været et reelt valg, der ikke var blevet konstrueret i propagandaafdelingerne rundt omkring, så havde det mindste, man kunne forvente dog været, at et undlader. Så havde det været det allermindste, man kunne forvente, at hvis man stiller et umuligt valg op for folk, at man så i det mindste kan finde ud af at lade være med at tage stilling. Det lykkedes ikke som bekendt. Hvad så nu? Det er jo afgørende, at vi får vendt den her stemning, og det går jo relativt godt. Altså den største krigsbegejstring i Danmark var jo lige efter, at beslutningen var truffet. Allerede efter en uges tid viste sig, at nu er der over en tredjedel af befolkningen i Danmark, der faktisk er imod den her intervention, og man kan se i de andre lande, der deltager i det, der er stemningen allerede skiftet. Der er et flertal både i England og USA imod eventyret her. Selvfølgelig, vi må gøre, hvad vi kan for at få styrket antikrigsbevægelsen. I rigtig mange lande i Europa, der er venstrefløjen ikke overhovedet i tvivl. De siger helt som os, nej til krigspolitikken, nej til krig mod Libyen. Tak. Tak til Helge Bo fra Enhedslisten. Lige om lidt så går demonstrationen. Og så tror jeg også, vi skal gøre os selv klart, at når denne demonstration går, så er det ikke kun i Danmark, så er det rigtig mange andre steder i verden. Der er en helt Wikipedia-side dedikeret til demonstrationer imod Libyenkrigen den 26. marts, sidste gang vi gik, hvor over 20 lande er på. I dag går folk også på gaden i USA, blandt andet i San Francisco, i morgen i New York. Så der er rigtig, rigtig mange krigsmodstandere rundt om i hele verden, og det er den bevægelse, vi er en del af. Vi går om et øjeblik. Der er en lille ændring i programmet. Vi tager en enkelt taler med. Okay, vi går om et øjeblik. Velkommen til, det er Benjamin fra Kommunistisk Parti. Men så kammerater, så får vi syge på!
som sagt Benjamin, jeg er fra Kommunistisk Parti. Og for mig var den 18. marts i år en sort dag i dansk historie. Det var dagen, hvor et enigt folketing sendte Danmark i krig mod Libyen, og Enhedslisten var med. Jeg har en god kammerat, som spurgte Frank Aaen for et par uger siden. Tror du selv på, at bombardementerne havde været i gang, hvis der havde været saftevand under Libyens sand? Jeg kan passe at spørge jer om det samme her i dag. Vi kan tage en håndtilrækning. Hvor mange her tror rent faktisk på, at der var krig i Libyen lige nu, hvis der havde været saftevand og ikke olie, som Libyen har været rig på? Og der er et par stykker. Men hovedparten tror jeg i hvert fald ikke på det. Og det er fordi, vi ved, hvad det her handler om. Det er tydeligt, at det her er et imperialistisk projekt. Og så er det den tredje imperialistiske røverkrig, som Danmark har været med i løbet af bare 10 år. Og når vi ved det, så bliver det også tydeligt, hvorfor Kommunistisk Parti ikke bare kræver en ny politik, men også en helt ny udenrigspolitik. Jeg har hørt mange på venstrefløjen sige, at nu kan de ikke stemme på Enhedslisten længere. Men selvfølgelig kan de det. Det skal de kraftedeme. For Enhedslisten kan blive garant for en ny politik efter valget. Men vi er nødt til at huske, at det er ved at stå sammen herude, ude på gaden, at vi pressede Enhedslisten væk fra Kristine. Og det er sådan, vi skal fortsætte. Det er sådan, vi skal fortælle Socialdemokraterne og SF, at vi ikke vil have, at de går ned af den samme mørke sti, som VKO har taget Danmark de sidste 10 år. Kommunistisk Parti kræver stop for bomberne. Vi kræver stop for dansk krigsdeltagelse. Og vi kræver, at vi giver forhandlingerne et reelt forsøg. Men lad os sammen udvide kravene. Lad os sammen kræve penge til velfærd, ikke til bomber. Lad os sammen sige nej til at få flere unge danskere hjem fra krig i kister. Lad os sammen sige nej til krig, nej til imperialisme og ja tak til en helt ny udenrigspolitik. Tak for ordet. Og underminere revolutionerne i den arabiske verden. Hvis vi skal forstå, hvorfor Kina og Rusland ikke nedlagde veto mod USA og de vestlige landes imperialistiske krig, skal vi forstå, at de var bange for revolutionerne, som vi havde set det i Tunesien og Egypten. Torsdag aften, dagen før et enigt folketing stemte ja til den her krig, blev FN enige om det.
Det er en af grundene til, at det folketing blev det enige folketing. Der er åbenbart nogen i folketinget, der har underlagt deres udenrigspolitik, hvad Kina og Rusland kunne finde på at stemme. Det synes jeg er beklageligt. Jeg synes, man skulle have sagt, på trods af den FN-vedtagelse, er man imod. Derudover vil jeg gerne sige, at jeg mener, at den her krig, den åbner banen for nye krige. Den er med til at legitimere, ikke humanistiske krige, men humanistisk imperialisme. Vi så det forleden dag, da Frankrig bombede præsidentpaladset i Elfenbenskysten. Talsmanden for den franske regering begrundede det med, at de ville beskytte civile, men de bombede præsidentpaladset, og de bombede for at få deres kandidat ind som præsident. En kandidat, der havde været med i IMF, der havde siddet i den afrikanske centralbank, Vestens allierede. En mand, hvis militser i de nordlige Elfenbenskysten havde stået bag mord på 800 mennesker, så de ville beskytte civile ved at give ham præsidentmagten. Med en til hyggeri skal man lede længe efter. Det her, det viser også en anden ting, nemlig at der er brug for en ny venstrefløj. En venstrefløj, som der er ude på gaden og slås, som kæmper for et andet system, som kæmper mod krig. Sidste lørdag så vi 2.000 mennesker demonstrere under parolen: vi tager Danmark tilbage, afskaff VKO. Det skal være delen af en ny venstrefløj, for vi vil en ny og stærk venstrefløj. Den venstrefløj, den skal komme fra alle os, der kæmper mod nedskæringer, mod forringelser, mod fyringer. Men den skal også komme fra de mange, mange gode folk, der er i Enhedslisten og stadigvæk er imod den her krig. Derfor så vil jeg også sige, som den forrige taler, til alle sammen: stem på Enhedslisten, og jeg vil da sige endnu mere: gå med i Enhedslisten. Jeg er selv med i Enhedslisten. Vi er mange krigsmodstandere, og vi kan gøre Enhedslisten til et principielt krigsmodstanderparti igen. Det er der behov for, men der er også behov for, at det her udvikler sig. Fordi når Enhedslisten kan sige ja til en imperialistisk krig, hvad siger de så, når de skal til at forhandle finanslov med S og SF under en ny rød regering? Jeg håber, de står på principperne. De principper, de ikke stod på for i fredag. Men hvis det skal ske, skal vi være mange flere, der er ude og opbygge en ny venstrefløj. Jeg vil være med til at opbygge den nye, kæmpende venstrefløj. Kom og vær med. Derefter lige bede Mette Marie Theil komme op og starte nogle hamråb. Hun er fra Nej til Krig. Hun råber langt bedre end mig, så hun får mikrofonen. Ja! Nej til Gaddafi, nej til krig. Kun folket selv gør folket fri. Nej til Gaddafi, nej til krig. Kun folket selv gør folket fri. Nej til Gaddafi, nej til krig. Kun folket selv gør folket fri. Nej til Gaddafi, nej til krig, kun folket selv gør folket fri. Så derfor har vi også et par talere her. Den første, jeg byder velkommen til, det er Annika fra SUF, Socialistisk Ungdomsråd. Værsgo. Tak fordi jeg måtte komme.
bare lige lidt med mikrofonen. Yes. USA, Storbritannien, Frankrig og Danmark vil kontrollere de revolutioner, som det er, vi har set i Nordafrika og Mellemøsten. Jeg er lige kommet hjem fra Kairo, hvor jeg har set folk, som aldrig har været politisk aktive før, er blevet sindssygt radikaliseret. Sådan her mennesker, de er klar til at lave grundlæggende om på det samfund, som det er, det bor i. Og det er præcis det, som den krig, som Danmark har været med til at starte, vil forhindre. Støt det libyske folk, støt oprørerne, for kampen fortsætter. Sådan en eller anden kampråb på fransk. Vi skal lige prøve at se, om vi stadigvæk er lidt i træning. Det starter med Non à la guerre. Hold kæft, I er gode. Non à la guerre. Non à la guerre. Non à la guerre. Så er der en anden del af den. Den her Tusensemble. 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 Så kan man sætte det sammen. Så hedder det Non à la guerre. Tusensemble. Tusensemble. Non à la guerre. Tusensemble. Tusensemble. Non à la guerre. Tusensemble. Tusensemble. Hallo, mester! Du er ædre, det er når vi har været her et par gange mere, så bliver det rigtig godt. Vi har i Libyen, at Nej til Krig har været modstander af, man gik ind i Libyen, og der har vi været fra dag 1. Igen fordi, at vi ser det som en del af den samme strategi omkring den samme krigsføring, som der har været i Afghanistan og i Irak. Altså krige, der er solgt på falske forudsætninger, hvor man i snakker om, at det handler om, at man vil løse krige gennem humanitære inventioner. Men krig er aldrig løsningen. Krig skaber aldrig fred. Og en humanitær krig er ikke mulig. Derfor mener vi, det er solgt på falske forudsætninger. Og det mener vi blandt andet også, fordi at de her interesser i de her krige, det handler om olie, og handler om kontrol, og det handler om imperialisme, og det handler om, at man er pisse bange fra vestens side, fordi man ser, at revolutionerne de er ved at sprede sig. Og ved at de spreder sig i Mellemøsten, så er der også en fare for, at de spreder sig til Europa. Noget af det, som vi er nogen, der brænder rigtig meget for, og vi kæmper for i Nej til Krig, at folket har ret til at bestemme, hvad der skal ske i deres eget land. Derfor støtter vi både oprørerne i Libyen, men vi støtter også de revolutioner, der har været i Egypten og i Tunesien. Og vi støtter folkets ret til at organisere. Så det, der er rigtig centralt herhjemme, det er, at vi sender et signal til politikerne inde på Christiansborg, men også et signal til de oprørere og til de revolutioner, der er i Egypten og i Tunesien og i Libyen og rundt omkring i verden, at vi støtter deres oprør, og det er derfor, vi er samlet i dag. Det er rigtig, rigtig vigtigt. Og det er bare rigtig vigtigt, det er egentlig det eneste, jeg vil sige. Så vil jeg sige til sidst, at Nej til Krig holder noget, der hedder landskonference. Det gør vi 28. maj, og vi håber rigtig meget, at I kommer med. Både for at styrke Nej til Krig, men også for at styrke den samlede fredsbevægelse og skabe et samarbejde mellem de grupper, der allerede eksisterer. Tak for ordet. Tusind tak til Mette Marie. Nu tager vi så lige den sidste halvdel rundt om Kongens Nytorv, så går vi ned til Krigsministeriet, og der er der endnu nogen, der vil sige nogle ord.